alle sammen, velkommen til en 2 sandheder en løgn. Vi har bikset en masse sjove historier op. Nogle er løgn, nogle er sande. Det vi gør, det er, at jeg fortæller 2 sandheder og en løgn til Gulde, og så skal Gulde simpelthen bare gætte løgnen. Ja. Hvad med de sidste par gange, jeg mener, at vi har brugt stød i alle sammen? Hvad med, vi tager en softgun i dag? Kan vi godt. Hvis du kommer op med 3 historier, så skal jeg jo gætte, hvad for en af dem, ud fra nogle spørgsmål, der er sandt. Er du klar, Molle? Ja! Her kommer 2 sandheder og 1 løgn. Første fact: jeg synes, at Android er bedre end iPhone, selvom jeg bruger en iPhone. Nummer 2 er: jeg ejer kun ét mærke underbukser. Ja. Og nummer 3 er: den første video, jeg uploadede til min kanal, var Mandag med Martin. Det er mine 2 sandheder og 1 løgn. Hvorfor bruger du en iPhone, hvis du bedre kan lide Android? Fordi den tager bedre billeder. Hvorfor stiller du spørgsmål, du kender svaren på? Okay, lige meget. Dens kamera-feature er bedre integreret med apps som for eksempel Instagram, Snapchat og whatever. Det er rigtigt, det er rigtigt. Hvad er det for et par underbukser, du har? Ej, jeg har mere end et par. Altså sådan... Hvad er det for et par underbukser, du lige vender vrangen ud af en gang om ugen? Hvad er det for et mærke underbukser, du bruger? Det ved du godt. Kasper Klein. Er det Sebastian Kleins lillebror? Ja, det er Bjørn Borg. Okay. Jeg synes, jeg husker noget med, hvad din første video er uploadet. Men jeg er ikke sikker. Jeg vil godt skyde på den med iPhone og Android. Den er sand. Ja. Der er mange ting, der taler imod den første. Altså den med underbukserne. Men der er også nogle ting, der taler imod med Mandag med Martin. For jeg husker noget med den første, du uploadede. Hed sådan noget, velkommen til min kanal eller sådan noget. Den med telefonen er rigtig. Det er en sand historie. Den med underbukserne er sand. Så jeg tror, den med, at den første upload, du lavede med Mandag med Martin, at det er løgnen. Det tror du er løgnen? Det tror jeg er løgnen. Okay, så kan jeg fortælle dig, at den med Android og iPhone, den er sand. Yeah! Det vidste jeg godt, fordi det har vi faktisk snakket om mange gange. Og den med underbukser, den er sand, så den sidste er løgn. Du havde ret. Yes! Du havde faktisk fuldstændig ret, fordi den første video, den hed Velkommen. Nu kommer der 2 sandheder og 1 løgn. Hvorfor fanden er det så mærkeligt? Løgn! Jeg har engang tisset på Olivers bukser. Nummer 2! Jeg har engang skudt en raket ind i præstens have. Nummer 3! Jeg har engang slået en mobber i hovedet med en bordtennisbat. Jeg husker et eller andet med en raket, du har snakket om på et tidspunkt. Raket i præstens have. Hvordan var det skete? Vi står en nytårsaftensdag, og vi vil gerne fyre den første raket af. Det er den første raket, jeg nogensinde får lov til at skyde af. Jeg synes, jeg genkender allerede starten på den der historie, så jeg tror allerede nu, den er sand. Det er den allerførste raket, jeg skal fyre af, og jeg er mega spændt på det. Så du har været omkring, hvor gammel? 8, tror jeg. Og så går jeg hen, tænder den, og så gør den sådan her. Og så flyver den bare ind i præstens have, og så og så løb jeg ind. Hvad var den sidste historie, det var? Jeg har engang slået en mobber i hovedet med en bordtennisbat. Synes jeg, du har fortalt mig om før. Hvorfor pissede du på Olivers bukser? Det er faktisk en meget sjov historie. Det er fordi mig og Oliver, vi har det med, og når vi er rigtig fulde, så går vi ud og pisser over kors. Og så kunne jeg ikke lige ramme toilettet, for jeg var fuld. Så jeg tissede ned af hans bukser. Det var ærgerligt, den historie. Den er falsk! Den er falske! Du tror, det er den falske? Den falske! Jeg har engang skudt en raket ind i præstens have. Ja! Det er... jeg kan lige sådan... Ja! Det er... sandt. Ja. Jeg har engang slået en mobberoffer i hovedet med et bordtennisbat. Den er sand. Jeg har aldrig tisset på Olivers bukser. Ja! Det var rigtigt alle sammen. Vi kender sgu da hinanden meget godt i dag, hva'? Men nu er vi også kun startet. Det kan godt blive vildere. Det kan godt blive vildere. Godt. Nu får du den næste omgang. Den første er: jeg har engang fået en fartbøde i min farmors bil. Den næste er: jeg har engang siddet i en forlystelse, imens den går i stykker. Den tredje er: jeg har engang fået en bøde i toget for at have glemt billet, men så givet en andens navn, så jeg slap for bøden. Det er de 3 historier. Forlystelse, der gik i stykker. Ja. Den synes jeg lyder meget plausibel. For jeg har prøvet næsten noget lignende. Ikke fordi den sådan gik i stykker, og tingene begyndte at skralde af, og så fløj jeg ud over. Så den lyder plausibel, fordi det sker jo af til, at der er et eller andet ved den, der går i stykker. Og du har engang fortalt mig, at du aldrig nogensinde har fået en bøde i bil. Jeg tror, du godt kunne finde på at give dit navn et andet navn, for at undgå en bøde eller en afgift i toget. Og det er meget, meget, meget plausibelt, at du har kørt i en rutsjebane, der er gået i stykker. Jeg tror, løgnen er, at du har fået en bøde i din farmors bil. Lad os starte med den med forlystelsen. Jeg har engang siddet i en forlystelse, imens den går i stykker. Er sandt.
Det var i Tivoli, og det var i den der svingende arm. Der sidder jeg i den, og imens den er i fuld gang, så lige pludselig så lægger der bare olie ud af den, som drypper ned på mig. Og olien, det er det, der gør, at hydraulikken den holder. Hvad sker der, når hydraulikken svigter? Så går alle seler op. Ved du, hvordan Tivoli lige fikset det i første omgang? Der var der dryppet olie ud. Gik de kraftedeme op, så det kraften bare gaffatape på for at holde det. Ved du, hvad de tilbød mig, fordi at jeg har fået olie på mit tøj? Nej. At jeg må få et par ture mere? Ja, det vil jeg nok gerne nu. Ja, det næste. Jeg har engang fået en bøde i toget for at glemme billet, men så givet en andens navn, så jeg slap for bøden. Er løgn. Nej, seriøst? Du har da altid sagt til mig, at du aldrig blev stoppet. Jeg blev heller ikke stoppet. Blitzet. Ved du, hvad det mest nederen er? Jeg går 6 km for hurtigt. Kæft noget lort, man! Hvordan fanden kan en Wisp-pistol skyde så hårdt? Er du klar? Ja. Her kommer der 2 sandheder og 1 løgn. Jeg har engang drukket så meget sodavand, at jeg brækkede mig hele natten. Ja. Jeg har engang spillet baseball, og så skulle jeg være kasteren. Og så rammer jeg ham, der skal slå til bolden lige ind over knæet. Og så griner jeg. Og det var baseball, ikke rundbold? Vi spillede baseball med rundboldsæt. Og jeg har engang smadret min Nintendo DS. 1, 2, 3. Det var min 3-historie. Det med sådan en DS. Jeg synes, du har snakket om, før du engang kom til at ødelægge en eller anden af dine konsoller. Og jeg kan ikke lige forestille mig, hvad det ellers skulle have været en Nintendo DS. Jeg tænker lidt den med baseball. Hvornår var det? Det er faktisk, da jeg boede ude i Grimstrup, så jeg har været under 12. Jeg har nok været 10. Hvor meget er for meget sodavand? Som barn, jeg har ikke været særlig gammel. Jeg tror, jeg har nok drukket 2-3 liter eller sådan noget. Den tror jeg faktisk er rigtig nok. DS rigtig. Baseball tror jeg også rigtig. Den med baseball er falsk, selvom jeg synes, jeg har hørt et eller andet om det. Jeg har engang smadret min Nintendo DS. Den er sand. Og det var fordi, jeg ikke kunne fange den Pokémon, jeg prøvede at fange. Jeg har engang spillet basketball og kastet en bold ind på ham, der skulle slås knæ. Den er basketball? Baseball. Nå, okay. Jeg har engang spillet baseball, hvor jeg kastede bolden ind over knæet på ham, der skulle slå. Den er sand. Jeg har aldrig drukket så meget sodavand, at jeg har kastet op. Jamen, jeg vil gerne lige begynde. Ej, hvor irriterende. Det var sådan. Så skal skydes med shotgun. Au, for satan. For helvede, mand. Jeg har 2 sandheder, 8 løgne. Nu skal du spotte, hvornår jeg hed Henrik. Sidste runde. Jeg har skidt i min seng flere gange som voksen. Det næste, det er: i år har jeg brugt flere penge på OF, end jeg har på tøj. Og den tredje, det er: jeg har haft 2 undulater. Det var noget af et skift, var sådan i... Jeg ved, at du har haft undulater, fordi du har vist fortalt mig det. Så er spørgsmålet, om du er klam, eller om du er pervers. Og ved du hvad, jeg ved, at han er begge dele. Det er sygt svært. Jeg tror, du har brugt flere penge, end du har brugt på tøj. Og jeg tror ikke, du har skidt i sengen flere gange. Okay. Men det er sygt svært. Altså, jeg er stadigvæk sådan i dilemma med mig selv. Jeg har haft 2 undulater. Er sandt? Ja, det vidste jeg godt. Jeg har skidt i min seng flere gange som voksen. Ja. Er sandt? Nej! Så den med, at jeg har brugt flere penge på OF tøj er løgn. Hvorfor har du skidt i bukserne? Det må have været en juleaften, jeg tror 10 år siden eller sådan noget. Jeg havde fået madforgiftning, så jeg havde bare fået sygt dårlig mave. Så lagt ind i sengen, og så havde jeg været så lidt, jeg skal prutte. Så tænker jeg, hvorfor ikke? Jeg slår en prut. Eller det kunne jeg ikke, for der ikke ramte mig luft over det. Og det var ikke så fedt. Så må jeg hoppe ud i bad. Og den anden gang, det er faktisk værre. For det var cirka en time efter, hvor jeg lavede nøjagtigt samme nummer. Hvor dumt er det ikke også? Og stole på den første gang og fejl, og så tænke anden gang, der må den være der. Jamen lær af sin fejl, plejer man at sige. Men det gjorde lille Gulli ikke. Los ram lige, hvor det gør pisse ondt. For satan! Jeg tror ikke... Den slippede mig hele vejen over her. Der er lige en runde mere fra mig. Jeg har engang slået hul på mit hoved med en hammer. Det var den ene. Jeg har engang gået model. Og nummer 3. Jeg har engang fået rykket den forkerte tand ud. Okay. Den med model tror jeg faktisk er rigtig nok. Jeg mener, du har fortalt på et tidspunkt, da du var lille, at du gik et modeshow. Den med at slå hul i dit hoved med en hammer, det er også bare sådan noget, du kunne finde på. Du har stået her, du har været i gang med hammer og søm i, og så har du stået sådan.
Hvad var den sidste, var? Få rykket den forkerte tand ud. Hvor gammel var du der? Vi er stadigvæk nede i de der 10-12 år. Det er stadigvæk, mens jeg har boet ude i Grimstrup. Rykkede du den selv ud? Nej, jeg var til tandlægen. Den ved siden af den sat med mig også grim. Den tager vi altså lige i stedet for. Den med at gå model. Jeg mener sgu, den er rigtig. Jeg mener, du har fortalt et eller andet om. Men har fortalt noget om at få en forkert tand ud. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Den med at hamre dig selv i hovedet med en hammer, det er simpelthen så dumt. Model. Sand. Hammer. Falsk. Tand. Sand. Jeg har engang gået model. Det er rigtigt. Jeg har engang fået rykket den forkerte tand ud af... løgn. Ja! Du får fejlet. Hvad? Prøv lige at replay det der. Model. Sand. Hammer. Falsk. Tand. Sand. Du ved ikke, hvor close du er på den med hammeren. Fordi det var ikke sådan her. Det var sådan her. Dum. Det er det, jeg siger. Du er ikke smartere, not harder. Nå, kan du gå tilbage? Nej. Ja, det var næsten sådan et sprækken-agtigt. Det var 2 sandheder og 1 løgn. Interessant. Og nu har I lært noget nyt om os. Så tak fordi I så med. Hvis I godt kan lide den her slags video, så må I meget gerne give den et like. Gå ind og følge Guldbrøden på hans kanal, hvis I har lyst til det. Og så kan I gå herind på mig. Og... ses! Der er lige en tester. Au, for satan, hvorfor gjorde jeg det? Jeg troede ikke, den skød så hårdt, mand. I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.